Uh. Yeah. Usynlig, synlig, usynlig, synlig, usynlig, og så er de pludselig synlige. Åh, oh, det, er, det er næsten magi, altså. Ik ikke helt, hvis man ser det forfra, så giver det meget god mening. <laughs> der var en her, der skrev, at hvis der, man ikke har noget i hænderne, så er det derfor ens Lighttravings, light de ligesom bliver gennemsigtige. Og det her er jeg 100% ret i Prøv at se bu, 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 bu. Det ser meget federe ud når man ikke har noget hænderne til gengæld <laughs> Mega nice I hvert fald Så velkommen til endnu en ny episode inde fra min singleplayer Og I dag skal vi igennem en masse ting Men inden vi lige starter på dagens episode er der en ting jeg lige vil spørge om Fordi jeg har overvejet lidt at lave en kanal-trailer F Fordi det, det plejer at være meget smart lige at have sådan en intro til ens kanal Men så skulle jeg bruge nogle clips for at min serie, jeg synes jeg og oh, jeg vil høre, om der er nogen af jer, der kan komme i tanke om nogle gode clips fra alle mine forskellige serier. Hvis det er, at I har lyst til at hjælpe mig en lille smule med det, så må I i hvert fald godt lige øh, øh, skrive en video. I vil have klippet fra, så lige skrive et, et, et minutantal, et ja, timestamp, så I ligesom ved, hvor der skal gå hen. Og så kan det være, at jeg tager det med i kanaltraileren. Nu må vi se. Jeg ved ikke egentlig, om jeg laver det nu, men jeg overvejer det. Og så, ja, yeah. I må gerne hjælpe, hvis det er, at I har lyst til det. <laughs> men jeg står her i mit snillandskab. Og det er jo her, hvor jeg starter alle mine videoer, så det er ikke så mærkeligt. Men der kommer til at være et nyt dyr i Minecraft, som kommer til at passe perfekt ind i det her. Hvis I ikke har set det nu, så er der kommet nogle nye. Jeg tror ikke, der er snapshots af det endnu, men der har været nogle små hints til nogle ting, der kommer her i 1.10, tror jeg, de kalder det. Og det er en isbjørn. Oho. Så der altså kommer til at være en isbjørn, og der kommer også til at være nogle andre dyr. Og, og jeg, jeg glæder mig så meget. Og jeg synes, det er så lækkert, at I endelig begynder at op til at spille lidt mere regelmæssigt igen nu her. Det, det glæder jeg mig virkelig meget til. <laughs> så lad os få fejret det med at komme i gang med dagens episode. Uh, vi starter episoden ud inden i netter, og det gør vi fordi, vi skal have nogle navne til alle mine lækre tools. Det spurgte jeg nemlig om i det sidste video, og I var rigtig gode til at komme med rigtig mange forslag, så jeg har skrevet en del af dem ned. Og jeg synes bare, vi skal gå i gang. Jeg har lige fået nakket et par interventer, så jeg lige får noget XP. Aha. Og så kan jeg vel lige bare gå i gang med at se, her Halmoni ting på. Det er lige meget, de er alle sammen så det er fint Okay, men så lad os, øh, lad os starte fra, fra starten af hey. Ja, perfekt Okay, så vi tager øksen til at starte med Og der var to navne, som jeg skrev ned derfra Det ene, det var en af der kom med sådan en rigtig, rigtig lang forhistorie Til den skulle hedde uh, Scarlett Johansson Og jeg kan ikke huske forhistorien 100% men, men det var en god forhistorie med noget med en server, noget med nogle venner og sådan noget. Dog synes jeg er et bedre forslag var øh, som ligesom er Thors hammer. Og jeg ved godt, det ikke er en hammer, men, men det er, jeg, jeg går og slår folk med den, og, og den, er, den er nice og sådan noget, så jeg, jeg, synes, det var et perfekt navn. <laughs> jeg kunne godt lide det i hvert fald. Så var der en den skulle vi også have navn til. Og den var der, der var faktisk mange gode navne til en pickaxe, men jeg har også et par stykker af dem, så det er fint. Så jeg kommer til at navngive det forskellige, men der var Haki, jeg kunne godt kunne lide. Og så var der Pixie, Golddigger, Pixeline, kan jeg kunne også rigtig godt lide. Og du skal se, hvad er det her? den er en touch. Så den kalder vi ikke gold digger. Vi kalder gold digger, det kalder vi en fortune pickaxe. Så vi kalder det bare den her pixeline. Det, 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 er et godt navn. Det har jeg selvfølgelig ikke til Jamen, det er derfor, at vi er hernede ved den her farm her. Sådan der. Masser af XP. Bum. Så er den også navngivet. Så skal vi have en skål. Der var igen et par gode navne, men jeg tror også, jeg har flere skovle, så det er fint, at jeg kan bruge et par stykker af dem. et godt navn til en skovle end en spade vil selvfølgelig altid være Kova. <laughs> men vi kalder den noget andet. Vi kalder den... Øh jeg altså, der var faktisk to gode. Der var, der var Dirty, jeg godt kunne lide, og så var der øh, Grav hul, fordi man bruger skovle til, til at grave huller. Det kunne jeg også godt lide, øh, men jeg tror bare, vi kalder den her Dirty. Mm -hmm. Så hvis jeg har en skovle mere, kan vi kalde den ene af de andre navne der. Og så det er det mere eller mindre alt, hvad jeg lige har på mig lige nu. Har jeg min bue et eller andet sted? Jeg har også min bue. Og jeg spiller en lille smule til at en gang imellem. Og det, det er ingen hemmelighed, at jeg engang har haft en Dragon inden jeg, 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 jeg begyndte at bet alt for meget og bedde <laughs> okay, den væk. men, jeg gamlede den væk. Men, jeg havde en engang, og jeg kan godt lide navnet Dragon Law, Og jeg synes, det passer episk til en bue. Så, Hå, sådan der. Så er den også på plads. Så er der min hjælp, min Diamond Helmet, som skal hedde Helmut. Det, det kan jeg godt lide. Jeg synes, det lyder dejligt sødt til en hjælp. Så bang, den hedder Helmut. Og så har vi også mine vinger. Der var to, jeg godt kunne lide. Der var sådan Blue Angels, som er sådan et uh, mega nice fly de Satan, den hurtige jetfly, ned, Ja. <laughs> og så var der Pegasus, som er den der hest med vinger. Og, og, og ja, jeg ved ikke om jeg bliver en hest med vinger, men jeg kunne godt lide, jeg synes Pegasus, det synes jeg lyder så episk. Jeg synes det spiller spilder godt ord at kalde en kan kald en hest med vinger for Pegasus, fordi det lyder episk. Det er meget bedre navn. Pegasus. Jeg kan godt lide Pegasus. Vi kalder vores Pegasus. Bukserne, der var ikke nogen, der havde noget god navn til bukser, så det dropper vi. Men skoene, der var enten sutsko eller flippers. Men jeg kan faktisk bedst lide flippers, fordi det passer godt med, at der er... Hvad hedder det? At um, er, er demstryder på og alt muligt. Så det, det passer perfekt. Så sådan der. Bum. Så har vi ibiske navn på vores tools. Vi har ibiske navn på vores tøj. Så tror jeg vist nok lige, vi er klar til at gå i gang med den her episode. Og den første ting, vi lige skal lave, er at få testet den her farm. <laughs> for det var en farm, jeg lavede før opdateringen til 1.9. Før at uh, dyr, de lige pludselig kunne gå og skubbe ind igen. Og jeg er lidt nervøs for, om den stadig virker. <laughs> Fordi før opdateringen, kunne jeg jo bare løbe igennem det hele med min dejlige saks. Og bare klippe alle forne, så deres uld faldt af. Det tror jeg ikke, jeg kan mere. Jeg glæder mig til at prøve det. Jeg har ikke prøvet det endnu. Men jeg glæder mig til at få prøvet det her efter opdateringen. Så vi tænder lige minecartsene. Det er dem, der samler alt alt uh, ulvet op. Og så skal vi se, har jeg en sax eller andet sted? Jeg har en der, og ellers så har, kan vi lave nogle flere. Okay, så jeg håber lidt, den virker. <laughs> Fordi jeg har ikke rigtig vil bygge bygning og sådan noget rundt om. For jeg er lidt været nervøs for, at den ikke ville virke. Men nu prøver vi i hvert fald. Prøver vi at se, hvad der sker. Mm. Det går meget bedre end forventet i hvert fald. Okay, det går faktisk super, super godt. Jeg kan stort set ikke mærke forskel. Okay, når jeg står stille, så kan vi se, de kan godt sådan skub til mig. Og hvis jeg bare sådan går stille og roligt, så kan jeg se, så kan de godt skubbe mig rundt, ikke? Men hvis jeg bare løber igennem, så kan jeg faktisk godt bare tonse igennem dem alle sammen. Så den står set uhindret. De ændrer stort set ikke rigtig i min retning. Så det er faktisk perfekt det her. Det er rigtig godt. Det, jeg var virkelig nervøs for, at det her projekt, det ville være, være spilletid. <laughs> men, øh, men det er heldigvis en ting, der ikke er blevet ødelagt af det her. Så det, er, det, det gør mig faktisk lidt glad. Det gør mig faktisk rigtig, rigtig glad. <laughs> ah, det er dejligt. Der var dog en ting, jeg lavede mærke til, for der var en ting, jeg testede, og det var den her elevator hernede Og prøv at se her den, øh, den virker ikke mere Jeg ved ikke lige hvad de har ændret med items Og sådan nogle ting der går op af vand Og sådan noget Jeg troede egentlig det her design ville være ret stabilt Fordi jeg bruger pistons og sådan noget Men, men det, det er det altså ikke <laughs> Det er rigtig rigtig ustabilt Så jeg skal have fundet et nyt design til en item elevator Så wow. Jeg har ikke rigtig fundet et nyt design endnu men jeg tror i stedet for, fordi jeg har ikke lige lyst til at lave en redstone lige nu Så jeg tror i stedet for, så tager jeg lige en lille pause hvor jeg smutter ud til, eller hen til min su, For jeg skal nemlig have nogle af de nye 1,9 dyr op. Og jeg tror, at shotgun, der er nogle af jer, der sender mig videoer til, hvordan man skulle gøre det. Jeg, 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 tror ikke, jeg har tålmodighed til at prøve i dag. det, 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 puh, det skal være en dag, hvor jeg bare har overskud og alt for meget tid. Fordi det kommer til at, tage, det kommer, det kommer til at være et helvede. Det, kan jeg allerede mærke. Så i stedet for, så tager vi skelethestene. Det er jo også et nyt dyr, og dem skal vi selvfølgelig også op til, på toppen af netter. Så det tænker jeg lige, at vi kan prøve at give os i kast med lige nu. Aha. Der står den jo meget flot derinde. <laughs> Helt indkapslet og fanget. Super, super dejlig. Jeg fik ikke givet den et navn til gengæld. Det var det, var det fjollet. Jeg ikke gjorde det. <laughs> men, øh, men den burde ikke dispawn, så det burde ikke være noget problem. Den står simpelthen bare derinde. Og kan love. den har en lille hale alligevel. kan den lige stå og love med det. Det ved jeg ikke, om heste gør, de er glade. Men, men det, kan, det kan den gøre. Og så, så er den altså fanget. Så det er super lækkert. Det fik jeg lige klaret. Og jeg føler allerede, at jeg er noget hjertedød meget. Prøv at se, nu mangler vi, jeg tror godt vi er meget shotgun lige nu Og så selvfølgelig isbjørnen, når den kommer uh. <laughs> og, de, og, de, nye mobs, jeg tror at den der kommer andre mobs end kun isbjørnen Men altså vores jeg den er, den er altså begyndt at se meget pæn ud Og jeg tror, jeg tror stadig at jeg har en del buge tilbage Så det burde ikke være noget problem med at de er der nye Nej, jeg, har, jeg tror at hele den her række, den er faktisk ledig Og jeg tror at der er en række dernede bagved, der er ledig så, øh, så det er perfekt I kan bare blive ved med at nye, nye dyr til spillet, Mojang Jeg er 100% klar til det <laughs> Nå, men lad os tage tilbage og prøve at se, om vi kan lave den item elevator nu, for jeg tror, jeg er lidt i mellemtiden, mens jeg ikke skubbet til den satan der, så tror jeg, jeg har fundet design, så kan virke nogenlunde. Så det vil jeg gå tilbage og prøve at bygge. Så er item-elevatoren blevet bygget Og oh, det var faktisk super, super simpelt at bygge Jeg troede det ville være øh, helt kaotisk at finde design til en kompagni Men det var, faktisk, det var faktisk ikke så svært De her trapdoors, de er så dejlige <laughs> Så de, de reddede lidt mit liv Og det var et øh, dejligt nemt design at bygge her Men lad os prøve at se om det overhovedet virker For det har jeg ikke prøvet endnu Så nu sætter vi dem her i gang Bum Så kan de gå og samle op Og så løber vi hen igen og jeg ved ikke rigtig, hvorfor der ikke er særlig mange i de her hjørne. Det er som om, det er forbandet. De gemmer sig over i de hjørne der alt sammen. <laughs> der er også en plads til at breede nogle flere, kan jeg da se. Men jeg skal selvfølgelig heller ikke have for mange entities. Jeg må se, jeg prøver bare lige at klippe et stykke her. Og så skal vi bare lige ned og holde øje med, om ullet kommer op. Det håber jeg lidt på. Hvis <laughs> det gør det, så er det, så er det ret skidt. Så må, jeg, så må jeg bruge noget nyt. Så var det for godt til at være sandt, det design der. Og så skynder os noget og kigge. Der er noget uld, der op, det også op Hmm, så se, der kommer en masse uld der. Okay, det kommer alt sammen op. Jep, jep, det kommer alt sammen op og rundt i vandstrømmen op. Okay, fantastisk. Er der noget, der flyver ud et andet sted? Den der lige på kanten, synes jeg. Nope. Okay, det ser ud til at virke. <laughs> det var super dejligt. Nå, nå, så er det også klaret. Okay, så det her projekt, det er faktisk, det fungerer faktisk helt perfekt. Det gør det helt nu. Så nu skal vi bare lige have fået lavet en bygning til det på et eller andet tidspunkt. Og jeg har ikke rigtig et design i tankerne lige nu. Jeg spurgte derfor for mange episoder siden, om hvilket tema vi skulle bygge det i. Og jeg tror, det var et laboratorietema, der vandt. Og jeg har nogle idéer til, hvordan jeg vil lave det, men jeg er ikke, ikke helt sikker endnu. Så jeg skal nok lige ligge og lege lidt rundt inde på, på en, testverden. Og <laughs> så lige se sådan, hvordan der var ledet, så jeg kan bygge noget, der ser sådan nogenlunde pænt ud. Så jeg har nogle idéer til et eller andet, der skal inkorporeres i mit laboratorie. Så må I godt uh, sende billeder til mig på Twitter. Og selvfølgelig, hvis det er, I har, har, lyst til eller andet. Så må jeg gerne det, ellers så må jeg selv lige ligge prøve at se, jeg kan komme op med en eller anden, der bare ser sådan nogenlunde ud. <laughs> det, mig, mig, og, mig, det der med at bygge, det er, det er ikke altid, det går sådan super godt. <laughs> Men før jeg kan gå i gang med at bygge, er det ret essentielt, at jeg har nogle bloks at bygge med. <laughs> og jeg har brugt min mine her til at skaffe en masse sten og en masse cobblestone i sin tid. Og der er nogen, der har spurgt lidt ind til, hvordan det går med mine, så jeg tænkte lige, at jeg kunne gå ned og vise jer det. På, ja, der er ikke, der er ikke rigtig så meget <laughs> det, ser, det ser bare rimelig kedeligt ud Rimelig dødt Og så har jeg blandet nogle græsker på et tidspunkt <laughs> Sådan her ser det ud Ikke rigtig noget specielt Men de her chunks, de blev genereret før 1.8 Før de sådan nye blocks i gode øjne, kom ind Andesite og diorite og granit og sådan noget Så dem har jeg slet ikke særlig mange af overhovedet Så jeg kunne godt tænke mig lidt Eventuelt at få flyttet den her mine og det er svært bare at flytte men starte en ny mine et andet sted i min verden, hvor jeg ved, der er en og der og granit. Så jeg skal få skaffet nogle af de forskellige ting, så jeg har lidt mere at bygge med, når jeg skal bygge den, så jeg ikke bare, bare får bygget nogle bygninger, der kommer til at ligne hinanden alle sammen. Også fordi jeg tror, Andesite kunne være ret fedt, det er den gråagtige. Den kunne være ret fed måske til et laboratorietema. Bruge den et eller andet sted der. Mm. Ikke helt sigt. Jeg synes i hvert at den, er, den, den kunne jeg måske godt tænke mig at bruge. Så jeg kunne godt tænke mig at skaffe noget af det. Så, så det er det plan i dag. Og jeg har tænkt lidt på et sted, hvor vi muligvis skal starte en mine. Og også samtidig få nogle andre ting ud af det. <laughs> så, øh, så jeg tror lige, at vi tager en lille tidsrejse derud. <håh> For vi skal nemlig ud til med Også bedre kendt som mit græskerfarm. Halløj i stedet. Ja. Der er ikke rigtig noget catchy navn til det overhovedet. Men vi tager herud. Fordi. Og nu, nu, kan det godt være, at jeg husker forkert. Vi skal lige ud og teste, før jeg går i gang med at starte en mine op herude. Men det er da ret fedt at have de her farm kørende samtidig. Og det jeg måske husker forkert med, det er... Jeg kan ikke huske, om granit og endesight og sådan noget blev, øh, blev indført i samme update, som det her nye biome blev. Øh, med her. Det tror jeg, det gjorde, men jeg er ikke helt sikker. Så jeg synes lige, vi går ned. Jeg kan nemlig ikke huske, enten var det 1,8, eller også var det 1,7. At der kom den her biome update Så nu prøver vi lige at grave ned Og man skal aldrig grave direkte ned Så vi må grave lidt sådan skævt ned <går> Det er perfekt det her Og var der meget af det her klæde hernede på det her lag Det er godt nok et øh, tyk lag med det her klæde øh, der ikke er farvet overhovedet Jeg kan godt være at jeg skal gå herned og grave lidt mere på et tidspunkt <går> Men jeg håber bare lige på at stå ind I bare en af de her tre blokke, Bare sådan så jeg ved det er herude Bare lige for For lige at få bekræftet det Fordi så vil jeg nemlig kunne starte med at lave en mine herude Og så det er nok ikke super spændende at se på på cam, at jeg sådan en graver. Måske jeg ville kunne inkorporere det i en timelapse, måske. <laughs> Men ellers så vil jeg nok bare starte på, uh, på at grave lidt herude, og se om jeg kan få skaffet noget andesite til, en, til eventuelt næste episode, hvis der er, at vi går i gang med at bygge fabrikken der. Nu ser jeg, jeg har ikke stødt ind i noget overhovedet. Jeg har kun stødt på stone lige nu. Det tyder ikke så godt. Og nu kommer jeg ud for beacon-radiusen. Jeg ved faktisk ikke, hvad lag de skulle spawn på. Uh... Jeg vil næsten hellere op til beacon-radiusen, så, så kan jeg grave en lille smule hurtigere <laughs> Så se, jeg, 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 jeg tror bare at de spawner på samme lag som sten Det er jeg ret sikker på At de kan spawn sådan på alle lag, sten også kan Nu skal vi se, nu går vi lige lidt højere op, så vi de får den der beacon-effekt igen Så vi se, vi skal kigge der, vi skal bare kigge op i højre hjørne nu Det her de er jo også de tilføjet, så man kan se er, Hvilke effekter man har på ja, ja, nu er der så ingen, så der, så er der, der effekter Okay, så lad os se, her er der en cave der, er, der, der, kan vi typisk se mange bloks af gangen. Lad os se, om der ikke skulle være nogle af de nye blocks. Jeg håber det lidt, for så skal jeg gøre det et andet sted. Men det kunne bare være ret fedt, at jeg ligesom fik noget ud af mine samtidig, som min farm også kørte. Det var ret nice. Ellers er der sikkert også et andet sted i min verden. Jeg tror, Guardian Farm, der ville jeg nok også kunne lave det under, fordi det er jeg ret sikker på, at Ocean Monuments først blev addet samme tidspunkt som de nye bloks. Jeg mener også, det er der, jeg fik de blokke, jeg har allerede i min verden. Oh, det tyder ikke på, at der er nogen her overhovedet. De, øh, det er lidt ærgerligt, for jeg kunne godt tænke mig at lave den her. Men jeg kan ikke se nogen endnu. Det kan også være, jeg, husker, at jeg er bare blind. <laughs> Men synes, så sjældent plejer de det ikke at være. Mm, jeg tror altså ikke, der er nogen. Jeg tror, at det her om, det kom før de nye sten der. Se, jeg, jeg, jeg lover lige lidt rundt og lige prøver at bekræfte, men jeg er ret sikker på, at jeg ikke kommer til at finde nogle af de nye lækre sten herinde. Nah, jeg tror det ikke rigtigt. Jeg har fundet guld, og jern, og redstone, og alt muligt. Lave og alt, men ikke nogen af de nye sten overhovedet. Så det, det tyder også altså ikke så godt. Jeg tror ikke det her bare er med fint nok. Men så må vi bare bygge det ude ved Guardian Farm. Det er faktisk også okay, så kan jeg få nogle dropsne derude. Og så kan det også være, at jeg kan finde nogle af de caves. Jeg kan nemlig ikke huske, om jeg har lyst op under Guardian Farmen. For jeg plejer også at stå op i luften og stå FK. Jeg kan nemlig ikke huske, om jeg har taget alle grotterne og lyst dem op også. Så, øh. så det kan jeg jo eventuelt også lige få gjort, mens her... Jeg, jeg går og miner ned under jorden, så støder jeg sikkert ind i nogle grotter, og så kan jeg gå og lyse dem op. Så Guardian Farm er nok heller ikke et dårligt sted. Jeg prøver lige at tage derud, ud, lige at kigge, om de nye blocks ikke er der. Jeg mener, de er der, men vi tager lige ud, Jeg kigger, bare lige for at være helt sikker. Okay, lad os da ned og kigge på det. <laughs> det er jo den her kasse, jeg står FK i normalt. Her i luften. Så jeg plejer normalt ikke rigtig lige at nærme mig nogle af minerne. Men lad os bare lige prøve at grave mig ned. og oh, lander jeg i vand, hvis jeg graver mig ned? Det gør jeg nok. Jeg graver mig bare ned her. Og så håber jeg ikke, at i vandet. Og kan komme op igen og sådan nogle ting. Nu skal vi se. Nu gør vi det, man ikke må. Graver de her... Nej, vi vil ikke grave de her ned, for jeg har mine lightfor vinger på. <laughs> normalt ville jeg gjort det. Men jeg har mine vinger på, så er det Lige lidt for meget værd Okay, så jeg har også hvert været den her mine før. Det kan jeg se. Og jeg mener også, at det var hernede, jeg gravede den nye blok. Jeg har i hvert fald det her. For her, der er, der er... Der er det hvide her. Det her diorite. Okay, så det her, det kunne godt være et, øh, et rigtig godt sted. Måske at lave en mine hernede. Så skal jeg bare lige se. Jeg skal lige se, hvis der jeg graver mig helt ned til... lag... Øh... så jeg se, jeg er allerede på lag 9, og beacon-effekten virker stadigvæk. Okay, så det ligger. Så det er det her lag, jeg kommer til at lave det på. Det er nemlig lag 11, eller lag 12 hvad man lige har lyst til at kalde det Hvor gammel man lige er Minecraft spiller Og så vil jeg ellers bare skulle være hernede Og så bare grave, øh, grave sådan to høj Så bare sådan grave voldsomt Som jeg gør lige nu Og så vil jeg få de nye blocks her Så kan jeg se der er en nyt heroppe Og selvfølgelig skal jeg også få nogle diamonds Fordi jeg mangler faktisk en del diamonds herinde Jeg har ikke Jeg mangler ikke rigtig diamonds til tools Men jeg mangler diamonds til at lave ting Som jeg skal bruge til monumentet som eksempelvis et... Jeg kan ikke huske, om jeg har en Charmland table allerede. Altså, om jeg har 65 af dem. Mm. Jeg skal også bruge det til et par ting, kan jeg huske. Så, så det er et ret nice sted, det her, at jeg ligesom vil kunne starte en mine. Jeg skal bare have en eller anden nice måde at komme ned på, fordi det her, det er jo selvfølgelig ikke rigtig lige særlig brugbart i længden. Nej, det, det, det er faktisk rigtig dårligt. <laughs> men, men, øh, men, det finder jeg ud af på et eller andet tidspunkt. Det bliver nok ikke super interessant at se på. Jeg tror bare, jeg vil vise min, øh, min fremskridt frem i næste video, eventuelt, hvis der jeg laver en lille smule videre på det her. Og så, så kan I ligesom se, om der er sket noget spændende. Og så kan jeg også inkorporere jeres idéer, hvis der er, har nogle gode idéer til, til noget minisjov. Og så tager vi den bare for der. <laughs> men nu er det begyndt at blive det tidspunkt, hvor det er, vi hopper hen til Victor Monumentet. Mm -hmm. Så jeg er der om et sekund. Sådan der så er jeg fremme, og vi skal selvfølgelig igen i dag placere tre items. Og items'ne er Sandstone Slap, Sand... Nej, sandstone og Acacia Wooden Slap. <håh> og det er igen hen på den her væg, som lige så langsomt er begyndt at, at blive fyldt ud. Så den og du skal se, Er det her er det. det. Bum. Ind med den. Og de to stykker sandstone skal være heroppe. Hvor er det, der var lige ved at smadre gisten? <håh> Gik alligevel lige, lige lidt for hurtigt. Og der. Så er det dog på plads. Upti. En anden ting, der måske er sket lidt for hurtigt, det var den her video. Jeg ved ikke egentlig lige, hvor langt den blev, fordi jeg blev nødt til lige at kotte noget af det fra. Fordi jeg, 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 lavede, en, jeg lavede en kæmpe dum fejl. Altså nu har jeg jo lavet over 100 episoder af det her, og jeg burde efterhånden have lært det. Jeg kan ikke lave redstone og snakke samtidig. <laughs> det, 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 er to ting, der slet ikke fungerer i den her verden. Så jeg blev nødt til at korte en del fra den her episode. Så jeg ved ikke lige, hvor lang den blev. Men jeg håber, at den blev underholdende nok at kigge på, at den ikke blev sådan alt for forvirrende, og der var sådan nogle, nogle, sammenhæng i episoden, som jeg blev nødt til at godt fra. Så altså, hvis, der den har virket forvirrende, så, så, må I, så må jeg undskylde. <laughs> det, vil jeg, det vil jeg prøve at rette op på til næste episode. I hvert fald, så skal jeg have mange tak for at sidde med på den her video. Skriv meget gerne, hvis I har nogle highlights for, for nogle af de andre videoer, som I gerne vil have med i en kanaltrailer, så vi snakker lidt om i starten. Også gerne for den her serie. Det må gerne være sådan alle mine serier, jeg har kørende. Hvis der er lige sådan et par sekunder fra et par videoer, som I kan huske, så må I godt, øh, må I godt skrive det til mig. <laughs> Ellers skal jeg bare tak for at sidde med. Smid mig gerne en like, hvis du kunne lide det. Alt det der. Og øh, så må I have en fantastisk god dag. Indtil vi ses igen i morgen. Forhåbentlig. Farvel.